Vi har været i en skov, hvor vi skulle undersøge eller respiration i jorden, om det afhænger af jordbundsforholdene i to parceller, som er henholdsvis nåleparcel og en bøgeparcel, og hvor vi også skulle finde ud af, om den der respirationshastighed afhænger af temperaturafhængighed. Ja, i en bøgeparcel og en nåleparcel, der er der forskellige jordbundsforhold. I en bøgeparcel, der er det en muldbund, og i en 060 parcel, der er det en morbund. Og fordi at i en morbund, der er der meget lavere nedbrydning af dødt organisk materiale, blandt andet på grund af den lave pH-værdi, og der er bare meget mindre næring i den jord, og derfor også færre bakterier, der laver respiration. Derfor så forventer vi, at der er generelt en lavere respiration i nåletræsparcellen. Og så i muldbundsjorden, i bøgeparcellen, der er det så en mere næringsrig jord, og derfor er der også mange flere bakterier, der laver respiration. Så derfor så forventer vi, at bøgetræsparcellens jorden, at der vil foregå mere respiration, end ved den fra nåleparcellen. Og noget andet, vi så også tror, eller vi regner med vil have en effekt, det er, at vi sætter noget på køl. Så vi regner med, at det jord fra bøgeskoven, der har været på køl, der vil også være foregået mindre respiration, end det, der ikke har. Og det samme gælder for nåletræsparcellen, at der vil være foregået mindre respiration på køl, men alligevel mindre respiration hos nål på køl, end hos bøg på køl. Og det skyldes selvfølgelig, at reaktioner sker hurtigere ved højere temperaturer. Yes. Jeg vil fortælle lidt om fremgangsmåden. Man starter med at anbringe den friskopgravede jord i en bakke, hvor man anbringer bøgeparceljorden i den ene ende, og nåleparceljorden i den anden ende. Og her anbringer vi skal der anbringes et respiometer på forsøgsarealet, og ved anbringelsen af respirameteret, det skal trykkes cirka 5 cm ned. Og så skal der markeres måletemperaturen. Hvilken måletemperatur der er. Og det vi skal sætte eller tjekke det her jordrespiration ved forskellige temperaturer ved 5 grader i et køleskab og ved stuetemperatur. Og så skal apparatet anbringes på de pågældende lokaliteter, altså ved stuetemperatur og 5 grader. Og det her det blev gjort for os inden for forsøget, og herefter lavede vi så et kontrolforsøg. Nu vil vi vise, hvordan vi laver kontrolforsøget, og som der kan ses på videoen, er vi i gang med at tage 5 milliliter kaliumhydroxid op i en pipette, som er lige i gang med at komme lidt ud for at få det rigtige, som nu kommer op i en konisk kolbe, hvor der er en magnet i, og der er en magnetomrør, så blandingen bliver blandet godt sammen. Nu vil vi tilføje 1,25 ml mættet bariumklorid til den koniske kolbe. Så det vi ser på billedet nu, eller videoen nu, er, at den er i gang med vi er i gang med at få den rette mængde. Og det var 1,5, der kom op i der. Det var så en halv til, som vi skal dryppe af. Og så tager vi de sidste 25 i. Op i den koniske kolbe. Jeg skal lige have hånden med. Anna er lige i gang med at forklare, hvor langt den skulle op. Nu vil vi tage fenolftalein i, og som I kan se bliver den lyserød, og det gør den på grund af, at det er en indikator, og da indikatoren er basisk, bliver den lyserød. Jeg mener, at væsken er basisk, så derfor bliver den lyserød. Okay. Så har vi hældt saltsyre HCl op i et lille bagerglas, og så putter vi det så op i buretten, og vi forsøger så at ramme
0 ml, sådan at det er lettest muligt at aflæse, hvor meget HCl vi bruger. Fordi det skal vi nemlig bruge til at titrere med kaliumhydroxiden. Og der justerer vi lidt for præcis at ramme 0. Nu tilslutter vi så magnetomrøren. Og vi tænder den. Her er vi så i gang med at tilsætte noget HCl, og det gør vi, eller saltsyre, og det gør vi stille og roligt i gangen, for vi vil se, hvornår vi når omslagspunktet, og omslagspunktet det er der, hvor den ikke længere er basisk, hvor den enten er sur eller neutral, og vi kan se, at det er lige ved at ske. Og ja, vi er det næsten en dråbe kan være dråben. Og It's happening. der var den. Væsken er ikke længere basisk. Og vi har så brugt 3,4 ml saltsyre. Vi er nu gået i gang med selve forsøget, og her hælder vi noget saltsyre op i buretten, for lige at gøre klar til, at vi går i gang, hvor at vi efterfølgende vil gå hen og tage 5 ml kaliumhydroxid fra vores forsøgsopstilling. Vi tager nu noget mættet bariumklorid, som skal tilføres til vores, i vores koniske kolbe. Og der skal tilføres 1,25 ml af den mættet bariumklorid, ligesom ved vores kontrolforsøg hedder det. Vi har aflæst temperaturen til at være 0,45 grader. Her kan vi så se vores forsøgsopstilling. Det der er sket er, at bakterierne i jorden har lavet respiration, og CO2'en er så gået op og reageret med kaliumhydroxiden. Og nu tager vi så 5 ml kaliumhydroxid, ligesom vi gjorde før. Og det putter vi over i den koniske kolbe, hvor der jo allerede er bariumklorid i. Yes. Nu når vi har prøvet opløsningen i før, så har vi lige prøvet fenolfthalin i, så den bliver lyserød, og så tænder vi magnetomrøren, og så begynder vi at hælde en masse HCl i, som er saltsyre, indtil at der kommer det der spændende ekvivaleringspunkt, hvor det bliver til gennemsigtigt eller farveløst. Fordi det ikke længere er en basisk opløsning. Nemlig. Og nu sidder vi spændende og venter på, at det rammer det punktet, ekvivaleringspunktet, og det er lige ved at ske. Det sker om nu. Ja, nu. Vi ryster bare lige rysten. Sådan. Jeg skal lige rystes ud, den var ikke så god, vores magnetomrør. Så er det faktisk gone, og det vil så sige, at vi har benyttet os af 4,2 ml HCl, som vi kan se lige om lidt, hvis den gider at stille skarp. Der var den der. 4,2. Og vi har så kigget på vores resultat, som vi har fået ud fra forsøget, og vi vil gerne måle den omsatte energi, og det gør vi ved at først at finde arealet, og så HCl-forbruget. Ja, og vi har så brugt til at finde arealet, har vi så brugt den, der hedder pi gang en halv radius i anden. Og ja, som vi har fået dette resultat, så har vi fundet vores HCl-forbrug ved at sige kontrolforsøgets HCl-forbrug minus altså den mængde HCl, vi har brugt i forsøget, og vi har så brugt 2,4 ml HCl mere i forsøget, og vi kan faktisk ikke rigtig bruge vores resultater til noget. Det vi har brugt en højere mængde HCl i det rigtige forsøg, hvilket vi ikke skulle. Derfor har vi så også fået et negativ omsat energi. Ja. Hvis vi ser på vores fælles resultater, dem der er for alle, her har vi både bøg på køl, det var jo den vi lavede, så har vi bøg ved stuetemperatur, 0 på køl og 0 på stuetemperatur. Så kan vi se, at generelt så er der brugt mere HCl ved selve forsøget end ved kontrolforsøget. Vi har faktisk kun lige den nederste her, hvor det er omvendt, men de stadig ligger meget tæt på hinanden.
Og sådan, så man kan forklare, at der selvfølgelig skal bruges mindre saltsyre ved selve forsøget, det er, at det der sker jo, når CO2 går op og reagerer med kaliumhydroxiden, det er, at der bliver dannet karbonationer, og der bliver mindre af selve kaliumhydroxiden. Så når man så til sidst skal titrere det resterende kaliumhydroxid med saltsyren, så bør man ikke skulle bruge lige så meget HCl, da der jo er mere kaliumhydroxid i en ren kaliumhydroxidblanding, hvor der ikke har været noget CO2 til. Så det giver ikke helt mening, det her. En fejlkilde, som der kunne have været med det her forsøg, er, at den kaliumhydroxid, vi har benyttet os af i kontrolforsøget, som er 0,1 molær, har reageret med CO2 i rummet, når folk eller sådan andre elever på skolen har benyttet sig af den. Så det kan være en fejlkilde af, at vi har fået et forkert resultat. Vi kan ikke rigtig konkludere noget for det her forsøg, da alle resultater er forkert grundet en ukendt fejlkilde. Men der har formodentlig noget at gøre med, at der er gået noget galt under kontrolforsøget. Det kan være fordi, at ja, som der blev sagt før, at kaliumhydroxiden har været åben, og det har reageret med CO2 og O2 i luften. Og derfor har vi fået brugt en forskellig kaliumhydroxid til kontrolforsøg og det rigtige forsøg. Men ja, andet kan man ikke rigtig konkludere på. Vi takker af for Simone, Anna og Sille for den her gang. Hvis I vil høre mere om biologi og respiration og andre forsøg, så går I bare ind på biologidoktoren.dk. Der er masser at lytte til. Ja. Rigtig tak for den her gang. Hej! Goodbye.